Redder! Hvad satan? Det er sgu da ikke, prins. Hvad så? Hvad fanden skal vi med 34.000 kartoner grøn luk? Jeg har mødt en. Så skal I have børn og sådan noget, ikke? Ja, det kunne da godt være, at vi kunne finde på det. Det er jo sådan noget, almindelige mennesker gør. De får børn og bliver gift og går i Tivoli og sådan nogle ting, ikke? En riffel? Er det sådan splattergevær? Hvad sagde hun hende der? Jeg er villig til at gøre hvad som helst. Jeg vil bare prøve noget nyt. Hold kæft. Jeg får aldrig 4 millioner mellem hænderne igen. Det er jo ikke dine. Færing slår sig ihjel. Hvad har du? Hvad så? Fordi også skal vi sove i nat. Jeg skal ikke sove deroppe, Torben. Jeg skal have noget mad! Jeg skal da have et bad! Jeg stikker om muffen. Wow, jeg skal have noget kog! Det skal der have! Jeg skal da have! Alle de der åndssvage venner, I har, de skal bare holde sig fra Stefan og mig. Er du her? Specielt nu, hvor den lille er på vej. Hvem er det der på vej? Det er Torben. Ja. Du skal skaffe en flugtbil for det eneste, jeg bandt om. Og så kommer du med sådan en lortespasserbus. Du sagde kraftigt med selv, den ikke måtte vække op. Hvad fanden tror du så, det der gør? Må man overhovedet det der, når man er gravid? Så hvad knipper man ikke bare unge lige nu? Hvor penge, Torgild? Jeg har købt lortet. 1,7. Der står ordentligt et kondom der, Torgild. Der skal sove, sige Torgild. Der var et mand! Hvad rager det mig?